Mennesket har en begrænset opmærksomhed, og det kan man teste ved at overbelaste den. Nu skal du tælle, hvor mange røde prikker der er på kortene her. Svaret er, at der er 12 røde prikker. Men kan du også svare ja til det andet spørgsmål, jeg stillede dig? Prøv at følge med. På grund af selektiv opmærksomhed så du altså ikke alting i dit synsfelt, og det kan have alvorlige konsekvenser. For nogle forskere mener, at opmærksomhedsblindhed f.eks. kan være skyld i biluheld.